købe en ny hest, fordi jeg har 500 starcoins. Og jeg har musik på, jeg skal lige skrive det ned. Fordi ja, jeg ved, at det ikke er så meget, men ja. Og det er den her. Så jeg har ikke rigtig lige nogen navn til den, så det kommer nok til at tage lidt tid. Yes. Flame. Fox flame. Fox flame. Fox flame. Han skal være meget sød, så synes jeg ikke, han skal hedde det. Det synes jeg i hvert fald. Så 3, 2, 1. Okay. Skal lige se. Ja, det er fint. Oh my god. Jeg er ikke sådan mega oppe i kyrer, men ja. Men starten er virkelig sol. Vi skal finde et sæt til den, og så vil jeg gerne have en main på den. Så. Okay, hvor mange stakker er der tilbage? Vi har mindre end jeg troede. Nå. Men ja. Men jeg starter bare med at købe et sæt. Ej, han er faktisk rimelig hurtig, synes jeg selv. Så jeg tænker lidt på måske, jeg ved ikke lige helt. Lad os bare lige det her på. Vent lige. Ja, så skal vi bare vente. Jeg tror ikke, han kan også blive sjældent. Men ja. Hvis jeg råder, så vil jeg skifte med. Måske vil jeg have det, ved jeg ikke. Så skal han måske have
Vietnam. Boy, indeed. Men ja. Vi venter egentlig bare, der er 2 minutter til. Jeg ved ikke, hvad du Jeg skal nok vise kanalen lidt senere. Ja. Undskyld, hvis det ligger. Ja. Kom, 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 kom. Jeg tænker allermest på et underlæg. Ja. Vi ser bare sådan, vi starter bare lige med det, hvordan det vil så til ham. Jeg ved ikke, hvad jeg Men nu tænker jeg ikke lige, vi skal høre noget musik. Vi starter bare lige med at kigge på noget vidt. Til ham. Lad os prøve noget sort og se, om det er fint. Ved jeg ikke. Nej, sort. Nej. Grå. Grøn. Nej, grøn er heller ikke passende til ham. Hvad med rå? Ej, det er nu. Ej. Indtil videre er det her underlag, der sådan lige sådan. Men indtil videre er det det underlag. Lad os lige se her. Lilla. Ej, nej, nej. Lilla passer ikke. Pink. Nej. Hvor er det cute. Nej. Lad os se gul. Jo, gul er meget fint. Det skal være mega billigt gul. Det her, det er meget billigt. Det, eller hvad billigst er de to? Det er det. Så tager vi det gule her. Vi tager det her. Ja, vi ser. Ej, jeg skal lige se det her. Jeg skal lige se orange og brun. Nej, nu tager vi gule. Ja. Det bliver det her gule. Yes, så fik vi også et underlag. Jeg skal have nogle sløjfer. Det skal så meget.
Jeg vil lige først finde en god bluse, fordi jeg behøver ikke altid svag før. Det gør jeg i hvert fald ikke. Altså, man skal have en mega billig god bluse. Ja. Mega billig god bluse. Okay. Bluse. Ej. Jeg skal lige finde gul. Okay, gul. Den her er meget fin. Men den skal være rimelig løs, faktisk. Så det bliver den. Ej, vi skal lige have en billig støv. Den koster... der er meget ude tilbage. Jeg tager lige her. Fedt. Ja. Oh, what? What? Oh, okay. Så fik vi også en bluse. Den er meget flot, synes jeg. Så. Okay, jeg håber, vi kan købe nogle sløjfer. Vi behøver ikke sløjfer. Men ja. Bare lige fordi, ja. Så jeg var rigtig flotte. Så ja, du kunne have mega til mig et par sløjfer. Men nu får vi lige at se. Det vigtigste er sådan på hovedet. Så lad os starte med sådan hovedet og se, om der er et par flotte gode på. Sløjfer der. Der, og så skal der gå, hvis de har noget gode på. Lækker. De har... dem. Okay, så der. Ja. Okay, nu kan jeg så... oh my god. Der. Nu kan jeg så vise sådan... sættet på Fox Friends, tror jeg, han hedder. Ja, Fox Friends. Friends. Så ja. Så vi har 19. Og vi kan skifte smag på ham. Oh my god. Vi har råd til at skifte smag på ham. Det skal vi lige se, om jeg har lyst til. Inden jeg sådan helt bestemmer mig for helt sættet. Så vi smutter lige til Steve. Okay, yes. Det ser her. Nej. Han skal beholde den mane, han har. Okay. Okay, vi starter lige med, når han står stille. Det er rigtig fint. Skridt. Jeg ved lige, vi er lige. Vi gør lige noget, det ser op her. Så. Okay. Den er han så stille, sådan, ja, det er meget fint. Trav. Nej, skridt. Det er også meget fint. Trav. Blød galop. Jeg elsker hans hvide sukker. Lidt hurtigere. Og ja, lidt. Og fuld galop. Spring, hvis ikke lige skal springe. Spring. Stance. Og så kommer vi til style. Og jeg er virkelig glad for ham helt sættet. Jeg er også virkelig glad for, så... og jeg valgte ikke at skifte mig på ham. Måske kunne jeg skifte mig på nogle af de andre. Men han er i hvert fald virkelig lækker. Og jeg er virkelig glad. Men... jeg håber, I kunne lide den her video. I må meget gerne smide et like. I må også meget gerne subscribe, hvis I ikke allerede har gjort det. I skal ikke, men I må gerne. Ja, så ses vi.